Daisy attacker. Christopher. Dun, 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 dun. Fight. Ow. Fatality. Ow. I'm back. Daisy, du kan godt. Du kommer ikke under. Jonas, jeg vil klippe sådan en Jonas. Jo, smager godt. Attacking. Hej, Daisy. Down. Jeg fik en spurgt lige over. Nu går hun efter Christopher. Jeg fik en spurgt. Jonas er død. Fatality. Igen. Hun går stadigvæk amok på Jonas. Hun kan fandme godt lide ham. Jeg ved ikke, hvor hendes tanke var sidst. Nå, hun tror, du er død. Daisy, har du en kommentar?